Og her, det er årets kamp, vi skal se nu. Arte Suave versus Arte Suave. Kom nu, Arte Suave. Arte Suave! Kom nu! Fantasé, Kitty och Eve. Ja, det kan jag för det med. För hovedfri. Ja. Set Lindholm und Jonas Nilsson. Jeg er altså ikke så god til det her. Kom nu! Du gør det godt! Begge to. Kom så, Peter!